Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Jeg har været lidt syg, og jeg ikke kunne optage, men jeg har lykkedes mig endelig at finde et Ocean Monument, som vi ledte efter så længe sidste gang. Og det var faktisk ikke så langt væk. Kan jeg huske, hvor er vores base henne? Den er heroppe et eller andet sted. Roguelike Dungeon er lige heroppe. Og jeg fløj frygtelig langt i andre retninger, men så var det lige hernede. Så ja. Og som I kan se, så er det lidt større, end de plejer at være. Så jeg tænker, vi tager lige en potion of water breathing. Sådan. Og så tager vi TNT og redstone. Fordi så burde vi kunne sprænge os ind her. Håber jeg. Jeg ved ikke, hvordan det her det er, altså hvordan layoutet er i forhold til... Det er noget med, at man skal have sand. Jeg tror lige, jeg skal have noget sand. Fordi det der, det gjorde... Så jeg kan mining fatigue, det hedder. Okay, lad os lige prøve at gå herover, så vi kan stå heroppe i fred. Har jeg ikke en spand mælk? Jo, det har jeg. Sådan. Og så skal vi have noget sand, fordi jeg tror nok, man skal tage det, få det til at falde ned oven på sand, det her træk her. Jeg har ikke gjort det her, jeg så det bare en gøre det. Så lad os lige tage noget sand. Sådan. Så kan vi tage det derover. Vi kan lige prøve at øve herinde. Så hvis jeg... Hvordan er det, man gør det? Hvis man gør sådan der, og så sådan der, og sådan der. Er det sådan der? Fordi, ja, så er den inde i, inde i den der blok. Okay, fint nok. Hvad er det? Nå, det er et lille et. Åh, det er en, ligesom det der Desert Monuments. Okay. Men det er herovre. Og som I kan se, så er det temmelig stort. Okay, så lad os prøve at se, om vi kan komme ind sådan en der, og så sand ovenpå. Boop, og så en redstone ting ved siden af. Så lige lidt væk. Det hjælper ikke. Åh, det er fordi, det er på en harp slab. Okay. Så vi skal finde en af de her bosser. Vi har en quest, der går ud på at slå bosserne ihjel. Her er tips og tricks. Hvor er det henne? Bounty board hernede. Her er Eldegard. Au! Okay, jeg skal kigge på den der lige nu. Jeg har ikke fået en mining i partik endnu, så det kan være, at vi bare kan mine ind. Jeg har en god hacker her. Det kan være, at vi kan have det her lidt, inden de opdager, at vi er her. Og så finde den der guardian her. Hvor er du henne, makker? Jeg haver hans hus, indtil han opdager os. Hvor er han henne? Det er svært at se, hvad jeg laver, men der var en kiste. Nej, det var noget guld. Okay. Hvor er bossen, han? Hallo? Ja, vi har en frygtelig masse blokke efter os lige nu, på grund af min magnet. Okay, boss, hvor er du henne? Der er en. Ja, okay. Det var det. Sådan. Så har vi nakket den boss. Lad os se, hvad er der heroppe. Og så skal vi lige slå den her fra. Hvad kom det ikke med herop? Alle de der ting. Det gjorde det måske ikke. Det gør heller ikke meget. Fik vi noget af hans... Jeg ved ikke, om han dropper noget. Men vi har i hvert fald fået løst den her. Så prøver vi den der, og en guld blok, åbenbart. Og så fik vi den. Flot, tak. Okay. Jamen, det var det. Fedt nok, så ved vi, hvor der er han, hvis vi skal ud igen. Okay, find lige på noget andet. Den sidste boss, vi mangler at nakke, det er The Wilden Chimera, og det er en Botania-boss. Jeg ved ikke, hvordan man kommer dertil. Så hvis I gerne vil have at prøve det, så... Hvis I finder en tutorial, der viser mig, hvordan jeg kommer dertil, altså sådan igennem det mest basale Botania, så vil det være rigtig fedt. Jeg har også fået lavet det her seed nu. Prismarine seed. Fra de ting, vi fandt ude i det der Guardian Temple. Så nu har vi også det seed. Så der er nok, nogle seeds herinde. Jeg ved ikke om... Nej, det er nok ikke... man får ikke noget quest, men nogle af de her seeds har lavet nogle flere af. Okay. Jeg tænker... Vi kan gå ind og se, om vi kan finde den næste boss inde i Twilight. På øvrigt,
den her farm her, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg har fjernet alle de her lille pads, der får tingene til at vokse hurtigere, og nu hopper de ikke af hele tiden. Det er stadigvæk ikke godt, men i det mindste så ser det ud til at blive siddende på de fleste af de her seeds nu. Jeg ved ikke, hvad der er galt, men det er virkelig irriterende. Nå, herind, her. Boop. Lad os prøve at se, hvad den næste boss er, og hvorhen vi er hen i forhold til ham. Hvorfor kan den der ikke huske pinde? Tak. Så skal vi have Twilight Forest. Og se, den næste, det er Yurghast. Ja. Så skal vi finde... Turn to look for the reappearing block at the base. Ja, okay. Så vi skal op i toppen og nakkomme ved hjælp af redstone, faktisk. Det er en lidt skør boss. Se om vi kan finde et Yurghast. Der er et derovre. De er nemme at genkende. Så vi skal nordpå. Og så lige herovre. Det er godt, vi er hurtige, når vi flyver. Vi burde kunne komme ind i det her område nu, uden at på en debuff. Jeps. Og det du så skal her normalt, hvis ikke du kan flyve, det er at gå ind i bunden af det her tårn, og så gå hele vejen op igennem det. Man starter hernede. Så der er nogle bøller, der er der vist ikke. Og så det her, det er sådan nogle reappearing blok, når du højreklikker på dem, så forsvinder det, så du går igennem. Og så kommer de tilbage igen. Blub, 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 blub. Og så er det så meningen, du skal gå igennem her, og der er nogle forskellige opgaver, du skal løse. Der er en lille maze her. Som vi kan finde igennem den. Hallo? Det lyder skægt, de der dør. Blu, blu, blu. Har vi fået en udgang snart? Ja, sådan. Så kan I se det hele der her. Vi gik rundt dernede. Jeg ved, om der er noget af dem her. Der er godt til noget kul, ja. Hvad med den der? Okay. Men vi skal helt op i toppen af det her, og det tager lang tid. Hov, hej med dig. Au! Nej, det er dem der, de samler dig op. De napper dig og samler dig op. De er rigtig irriterende. Der er masser af bøger her, hvis du mangler dem. Og så er der en mere af dem her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan mine mig igennem de her. Det kan jeg godt. Ikke hurtigt, men okay. Nå, ja. Lad os komme op i toppen, fordi det er det hele drejer sig om. Der er en boss her, der hedder Yurghast. Det er en Ghast-boss. Og han skal slås ihjel på en speciel måde. Jeg kan bare ignorere dem her. Det spawner ghast over det hele vejen op igennem tårnet. Og det er også derfor, at hvis I kigger på tårnet, så er der mange steder, hvor der er sådan et hul i tårnet. Og det er simpelthen, skal illustrere de der ghast, de har været her. Men heroppe er bossen, inden jeg lander, nu er de nemlig frygtelig højt her. Herinde, jeg ved ikke, om I kan se herinde i det der rum, der er en blok der med noget redstone og en pressure plate derovre, og det er der i alle fire rum. Og den måde bossen fungerer på, det er, han kommer til at flyve rundt heroppe i luften, og du kan ikke rigtig gøre skade på ham. Han er lige der i den kasse. Der spawner nogle små ghast her, dem skal vi nak. Når de dør, så bliver den der blok, der er der, den bliver ladet op med energi, og når så træder på den pressure plate, så skyder den energien op og forsøger at ramme den der Yurghast, der flyver rundt ovenover dit hoved. Det er ideen i det her. Om det kommer til at fungere sådan, det ved jeg ikke, men vi kan prøve. Se på, om til at vågne herinde. Ja, nu er vi inde her. Det gør jeg faktisk nok. Ej, lad os prøve med det. Lad os lige prøve at gøre noget af det her først. Så jeg ramte ham én gang. Jamen, han er den store der. Okay, nu skal vi høre på de små ghasts. Det er han. De var ikke derinde. Han tuder, I kan se, han stråber på den her. Så skal vi nakke den her. Og så kan I høre den der pling, pling, pling. Det fortæller, at den ser, hvordan den samler energi op. Så skal vi have ham til at komme herover. Det er han nu. Og så skal vi lige lade være med at svæle. Og så skal jeg aktivere den her. Og så stopper vi ham. Med energi. Den her, vi har samlet. Og det kan du så gøre nu 5 gange. Og så dør han. Men du kan også bare slå ham i hovedet med et stort spær, og så gør det også vende på den måde. Så skal vi have kisten. Boop. Og vi får hans trophy. Vi får noget af hans specielt blod her, Karma Knight. Det er det her Fiery Tears også. Så fik vi den her. Får noget mere af det der. Så skal vi finde Snow Biomes og slå en Alpha Yeti ihjel. Hallo? Kan I lade være med at skyde på mig og snakke til folk ude på internettet? En Snow Yeti. Okay, det vil sige, at vi skal finde sådan et landskab. Lad os lige komme ned herfra. Og ud af det her mørke her. Herover. Det er lidt mere hyggeligt. Godt, der ikke er fall damage. Og bup. Sådan. Så kan vi kigge på kortet. Hvor er vi henne? Klik. Vi er der. Vi skal finde sne. Der er sne herover. Vi skal herover. Vi flyver herover. Jeg elsker at kunne flyve så hurtigt.
Men det kræver, at verden har været luttet en gang. Når jeg flyver så hurtigt her i on, i chunks, der ikke er blevet genereret endnu, så lagger computeren. Det har jeg set i nogle af de andre videoer. Okay, hvor bliver sneen af? Det kan jeg huske, at jeg har en pingvin med hjem. Her kommer sneen, okay? Jeg skal lige se, om jeg har min... Okay, jeg har creeper i dem her. Lad os lige lukke dem ud. Det var det her, jeg har lavet det der Charge Creeper eksperiment. Ja. Boop. Og... Boop. Fik jeg en af dem? Jeg fik en der. Yes. Så det, jeg kan ikke huske på nogen afsnit siden, hvor jeg forsøgte at skaffe dem der. Og jeg har så klaret, hvordan jeg gjorde det. Men der var et par stykker tilbage. Lad os se, vi skal finde is heroppe. Det er den næste buste der. Vi skal lige herover og sige hej til dem her. Okay, vi må ikke være her endnu. Fordi vi har ikke stået ham herinde ihjel. Men jeg vil bare lige vise jer ham her. Pingu, eller hvad vi skal kalde ham. Boop. Prøv lige at se ham. Er han ikke nuttet? Jo, du skal komme lige med mig hjem her. Okay, så skal vi finde en Yeti-boss. Han er lige derinde i den kasse derinde. Og normalt så er det rimelig svært, når du kommer herinde. Fordi alle dem her, de beskytter ham. Og kæmper for ham. Vi kan vel blive med at slå ham ihjel med det samme, så vi kan se, hvordan han... Ja, og så samler de der op, hvilket er pænt irriterende. Hold op med det. Så vi kan få bossen til at spawne her. Der er han, okay. Han kan smide isblokke efter dig, som du kan se. Der er en... Hvorfor? Var der en af dem, der blev til is, eller hvad skete der? Det så underligt ud. Hold op! De samler mig op. Nå, jeg tror, dem der, han skyder efter mig, der vil de ramme, det bliver tingene lavet til is, måske. Ja, han kan også trampe jorden, og så falder der is ned på loftet. Så vi kan få ham til det. Jeg vil ikke prøve at poke ham lidt. Hallo? Okay, bare slå ham med den her. Han samler mig op. Hold op med det! Okay, to slag. Det er rimelig overpowered desværre her efter ham. Så får vi hans trophy. Noget af hans uld. Og nogle ice bombs. Vil I lade mig være nu? Okay. Vi tager de her ting her. Så skal vi clear the skies. Defeating the Alpha Yeti unlocks the glacier biome. Det dør vi op lige før. Og så skal vi finde Cute Little Penguins og The Snow Queen. Okay, for at klare hende her Snow Queen, så skal vi faktisk lige hjem hurtigt først. Men nu kan vi være heroppe uden at dø. Men vi skal lige hjem og hente noget. Så vi skriver lige home. Og så trykker vi på G for at åbne min taske. Så skal lige putte nogle af de her ting væk. Dem der skal vi ikke have. Hvad er det der? Ja, det er ligegyldigt. Og den der. Væk. Og en af de der ting. Og den der. Væk med dig. Hvorfor har jeg... Nå, er det netherrack, jeg er minet for den der. Okay, jeg kan lige lægge de her ting herop. Sådan. Og hvor er min skraldespand henne? Hallo? Der. Dø. Okay. Havde vi en... hvor er den pingvin? Den er her. Jeg kan vide, om han bliver her, hvis vi lukker ham ud. Kan I huske nogle afsnit, siden jeg lukkede en masse villagers ud? Er ingen anden, som hvor de er henne. De er væk alle sammen. De er sikkert nede under jorden et eller andet sted. Kan du rende rundt her, og har vi egentlig et name tag? Name tag. Det har vi. Se, så kan vi gøre sådan her. Hov, en eller anden. Så har vi sådan en heroppe. Og så kan vi kalde ham Pingo. Det er fra Dansk Børne-TV. Det måtte jeg se, da jeg havde Bella. Det var før min tid, men hun kunne godt lide Pingu. Godt nok. Vi skal nemlig have TNT med igen. Og så skal vi have nogle redstone blokke med. Der. Sådan. Og så kan vi lige gå back. Fordi jeg har faktisk testet med min nye hakke her, men hendes tårn, hende der bor herinde, sneprinsessen, det plejer at være at lave nogle blokke, der er virkelig svære at mine. Se, no mining tool. Ja, det gider vi ikke, det der. Og for at komme ind, så er det ikke det her tårn, åbenbart. Men du skal finde ud af, hvordan du kommer op i toppen af tårnet ved hjælp af en masse af sådan nogle små. Så vi kan komme ind i tårnet. Der er sådan nogle veje op. Hallo? Det er nogle skægblokke, dem her, forhøjet. Jeg kan huske en serie for mange år siden, hvor jeg spillede, og så minede hele det her tårn op med en eller anden maskine. Okay, hvordan kommer vi op? Skal vi ind herover måske? Hvad er der for nogle fjender herinde? Hallo? Hvad er du? Han var en... Det er noget, jeg kan se. Ah, her kan vi komme op. Okay, der er en mere af den her. Hvad hedder... Hvor er han henne? Hallo?
Jeg tror, han blev skubbet væk. Han angreb mig, så blev skubbet væk nogle af monsterne. Der er en kiste. Der er noget godt. Okay, hvem er det dig, der er uhøflig? Hvad er du for en? Stable Ice Core. Du er ikke stable mere, søn. Jeg ved ikke, jeg kan ikke engang lyde sej, hvis jeg prøver. Infinity. Jeg tror nok, jeg har den, men hvorfor ikke tage den med hjem? Ja, okay. Men vi kan blive ved med at flyve op på den her måde. Og der er frygtelig mange tårne, og der er frygtelig mange ting, man skal igennem. Og det hele er en labyrint. Så det kan være, du kommer op i toppen af tårnet og finder ud af, om det er ikke den her vej, du skal ud. Og så skal du hele vejen ned igennem bunden af tårnet igen. Og så det vil gøre, hvis jeg har step op. Og nogle gange så stepper den op for meget. Hov, her kan jeg komme ud. Eller hvad? Nej, okay, det er så egentlig det næste tårn. Ja, og så kan vi fortsætte op. Det gider vi ikke. Skud indfra. Luk mig ud. Hvordan kommer jeg ud? Her. Hvor er jeg ud? Luk mig ud her. Okay, godt. Jeg var lige ved at overreagere. Prinsessen er i en af de her tårne her, og jeg ved ikke i hvert fald, det er en af de største. Så det er nok enten... Det er nok det der, derinde i. Og som eftersom jeg ikke kan mine derinde, så tænker jeg, at jeg måske kan banke på den her måde. Og det er det rigtige tårn. Det ved jeg ikke. Nej. Det er ikke det rigtige tårn. Okay. De der skatte der, man kan kigge på senere. Det der step-up, det er ikke altid rigtig rart. Okay, så hun var ikke det der... jeg faldt ned. Hun var ikke det der tårn. Måske i det her tårn, vi står ovenpå. Okay, det blev vi ikke klogere af. Lad os prøve at blive sådan der. Ja, jeg prøver igen. Det må lykkes på et eller andet tidspunkt. Måske vi skal ind i siden af tårnet. Her. Er der nogen hjemme? Vi skal ind og snakke med prinsessen herinde. Vi kan se, om hun er herinde, hvis der er is over det hele. Der er heller ikke is i det her tårn, okay? Det kan være, at det er det herovre. Vi er nødt til at bare prøve at stramme, indtil vi finder det rigtige sted. Åbne en herovre måske. Er det herovre? Nej, der er nogen. Hvad er dem her? Snow Guardian. Hej med jer. Hvad smider I? Hallo? Yes, så. Det var heller ikke den der. Hvad med så med den her? Det var godt, vi tog en masse TNT med. Her ser det heller ikke ud, som om hun er. Okay. Det kan være, at jeg bare skal lede lidt her, og så komme tilbage, hvis jeg faktisk lykkes mig at finde hende. Jeg har aldrig haft problemer med at finde hende før. Hun er normalt lige her i en af de her tårne. Så vil det også være, at hun er over i det her over. Hvad er det, jeg prøver? Hvad skete der herovre? Vi skal bare se en masse is. Det er derfor, det er nemt at se, om det er det rigtige tårn. Okay, jeg leder videre. Okay. Det var så det næste, ja. Jeg nåede at holde op med at optage i 30 sekunder. Men der så is. Ja, her er hun. Okay. Vi kan lige prøve at lade hende leve lidt. Kampen her er det meningen her igen, at du ikke skal kunne flyve. Og hun spawner de her gutter her. Jeg er bange for at slå den, fordi hvis jeg rammer hende, så... Men du kan ikke slå hende på, på undersiden her. Jeg kan ikke ramme hende her nedefra. Og så skal du vente til hun kommer ned, og så skal du bokke hende i hovedet, når hun er nede. Så hun flyver sådan rundt og spawner ting på dig. Men hvis du kan flyve, så kan du flyve ovenover hende, og så kan du prøve hende i hovedet sådan her. Så der kommer hun ned. Så normalt så skal du vente på, at hun kommer ned. Kom her. Så er der. Okay, vi skal have en trofæ, og vi fik... Magic Damage. Den har en socket. Okay, hvad meget har min? Den har... Total speed, men... Den her er bedre. Den skal jeg fikse, når jeg kommer hjem. Okay, fedt. Så fik vi den gjort. Så har jeg en ny bue. Ja, og den ser her. Tillykke, du har fundet de her buer her. Hvem skal vi nu? Nu skal vi finde The Giants. Highland Biome. Head over and file and kill some trolls. Det gør vi lige om lidt. Så er vi tilbage igen. Som sagt, den næste boss, det er Giants, vi skal finde. Og du skal finde den her Twilight Highlands, som vi er i lige nu. Og hvis du kigger på jorden, så det her jord her, det
Det er noget specielt godt jord, og ovenover det vil der som regel være sådan en ø der, og det er der, vi skal op nu. Jeg fik lige fikset den her, jeg fik ikke lagt den der frem, og det gør ikke noget. Men jeg har puttet en masse enchants på. Desværre fik den life mending, det vil sige, at jeg kan ikke putte almindelig mending på, men den har både life mending og nature's mend. Så lad os håbe, at den mender sig selv, og så skyder den 3 pile og nogle gange en bonuspil. Så det vil sige, at den skyder 3-4 pile, når der skyder, og den rimelig hurtigt, og den gør meget skade. Så det er rigtig fedt. Ny bue. Nu skal vi herop. Nej, hvad er det først? Head over and find some trolls. Magic beans. Ja, okay, så vi skal først nedenunder, fordi lad os sige, at du kan flyve, så kan du ikke komme derop. Så du skal finde det her område, og så skal du mine ned, nedenunder den her. Og hernede skal vi finde en cave med nogle bygninger, der er lavet af obsidian. Og det her er en speciel type obsidian. Det hedder giant obsidian. Og det kan jeg ikke mine. Det er ikke muligt at mine det her. Det vi så skal, er, at vi skal finde nogle trolls. De er hernede på gulvet. Der er en der. Hej med dig. Sådan. Do a little trolling. Og så skal vi finde de der magic beans, han skal droppe. Smid han lige en ny bue, der er endnu bedre. Hold lige vent, det gjorde han ikke, gjorde han. Det er også en tribo. Det var 110... ikke ret meget. En fed bue. Hej, dag. De andre, de ignorerer mig heldigvis. Så vi skal finde nogle af de her... hvor er de henne? Okay. Vi kan også finde små kasser, der er lavet op, så de er en her. Og så er der nemlig chance for, at det, vi skal finde, det er inde i den. Smed han det? Han smed også en bue. Hvem? Hvem bider mig? Kan I holde op med det? Lad os prøve at se, hvad der er inde i den her. Der er en kiste. Og her er de her magic beans. Okay, fedt nok. Så vi kan tage noget af det der med også. Hvis ikke du kan finde det der soil, så er der også noget gerne i den der kasse der. Så nu skal vi bare ud igen. Vi skal finde den her. Og så skal vi ud. Det er her, vi kommer her ind her et eller andet sted. Sådan. Nu lader vi et hul i jorden. Yes, så skal vi herop. Nej, det skal vi ikke. Jeg er over det hele lige nu. Jeg beklager. Jeg er lidt ude af træning. Jeg har ikke optaget nogen dage. Et par dage her. Lad os lige komme af med noget af alt det her. Fordi det skal vi ikke bruge lige nu. Det er bare det, vi menede for at komme ud af hullet. Okay, væk, væk, væk. Den her, den skal vi plante. Og vi skal plante, så den vokser op. Deroppe, så I kan se, hvordan jorden her, den sparkler på at fortælle mig, her kan jeg plante den. Så lad os gøre det. Vi plantede den. Og så vokser den. Hvad hedder han? Jack and the Beanstalk? Jeg ved ikke, hvad hedder han? Jack og Bernstein på dansk, eller jeg ved ikke, hvad han hedder. Hedder han Jack? Nå, men nu kommer man så herop, hvis du løber op af den her. Og herop er jeg. Og hvis det er din verden, så er det dig. Den tager det skin, du har, og så putter den det på de her giants her. Der er en giant log her. Kan jeg fælde det? Det kan jeg ikke. Okay. Så vi skal finde en, der har en hakke. Så der er en her, der har et svær og en rustning. Kan vi vide, om vi kan nakke ham? Bam. Tag den. Og den. Og den. Hvorfor det? Okay, sådan. Og han smed sit svær. Okay. Kom, get some. Må det se det svære her, det er fjollet. Okay, kan vi gøre noget med det? Nej, det kan vi ikke. Okay, lad os bare nakke ham der med hakken. Lad os prøve min nye bue. Ja, okay. Ja, den fungerer. Okay, vi fik hakken. Det var hakken, vi skulle have. Det var opgaven heroppe. Det var at få hakken. Fordi så skal vi nemlig ned igen. Så løber vi ned ad bønnestagen. Hvis ikke du kan flyve, men det kan vi. Så skal vi lige af med det her. Prøv lige at sætte den hakke her. okay, jeg mener hele verden, det skal jeg lige passe på med. Hvor er vores hul ned i verden? Her. Herovre. Okay. Jeg skal lige af med nogle af de her ting her. Ja, de er enchanted, fordi alting er enchanted på det her tidspunkt i spillet. Så, men vi kan ikke rigtig bruge dem til noget. Det er mere sådan en novelty item. Så skal vi så herned, og så med den her giant pickaxe kan vi nu mine det her giant obsidian. Så du skal hente den her hakke, ellers så kan du ikke komme igennem her. Og selvom vi har det rigtige værktøj, så er det stadigvæk ikke voldsomt hurtigt. Herinde finder vi så det næste ting, vi skal bruge på at komme ind til den sidste bygning, vi er næsten igennem her. Okay, hvad får vi her? Trollstein.
Det er noget specielt sten herfra. Der er Lamp of Cinders. Det er den, vi skal finde. Hvad er det her? Obsidian kul. Der er mere af det der. Den der er ligegyldig. Og flere af de der bønds der. Jeg tror ikke, at vi kan plante dem andre steder. Vi kan prøve at plante en derhjemme måske. Okay. Men nu har vi så gjort de her to ting. Vi har løst den her opgave. Og vi har hentet hakken. Så hvis du ved, hvad du skal gøre, så skal du bare følge den her. Nu har vi fået den her... den der Lamp of Cinders. Og med den skal vi gå over til... Use the Lamp of Cinders. You will now be able to break the thorns in the Thornland biome. Gather some rose thorns... Thorn roses to continue. Okay? Så nu skal vi finde en ny biome. Og så skal vi samle roser sammen. Så vi skal finde den der rose thorn. Og det er faktisk lige her. Vi skal derop. Den sidste boss er inde i det slot derop. Og noget af det her, vi ikke skal ramme... Jeg kan ikke have den der i hånden. Jeg kan ikke se, hvad jeg tænker. Okay. Her er den her lampe her. Hvis du går over til de her normalt, så gør de det her. Så prikker de. Jeg kan højreklikke på dem her med den her Lamp of Cinders, så brænder den de her, og så kan jeg hugge dem bare ved at slå på dem. Det kan jeg ikke normalt. Hvis jeg tager min økse, no tool, jeg kan ikke smadre de her, og de er over det hele, men hvis du holder højreklik nede med den her, så kan du lave et helt område om ad gangen. Og så kan du bevæge dig rigtig langsomt frem op mod slottet heroppe. Og det er selvfølgelig en eller anden form for tonerose reference. Det er i hvert fald, hvad jeg går ud fra. Ja. Men det har vi ikke tålmodighed til. Vi skal finde de roser der. Så hvor er de hen? De er her. I kan se dem rundt omkring. Dem skal vi have. Jeg vil lige tænde min magnet. Dem skal vi have 10 af. Hvordan? 4. Skal jeg lande oven på den? Det kan være, at jeg skal bruge den her. Jeg kan huske, hvordan jeg får dem. Skal jeg bare... Det kan være, at jeg bare skal højreklikke på den. Nej. Okay, hold op med det. Hvordan får jeg den her rose her? Det kan jo være rigtigt, det her. Nej, der står ho. Det står lige der, Alex. Brug din øjne. Når jeg kigger på den, så står der ho oppe i venstre hjørne. Ho. Sådan. Okay. Fik jeg den? Hvorfor fik jeg den, ikke? Der er en anden en her. Au, hold op. Får jeg den, ikke? Er det fordi, jeg ikke har... Er der ikke Silk Touch på den her? Er der Fortune? Skal jeg virkelig have en... Ah, den fik jeg da. 2, okay. Jeg ved ikke, hvorfor den... Det kan være, de ikke altid dropper. Okay, au. Der er en rose her. Sådan. Er der flere? Her, der er en heroppe. Jeg kan godt se, hvis ikke du kan flyve, så er det her, det er noget værbøvl. Hvor mange har vi nu? 5, og vi skulle have forkerte knap. Vi skal have 12. Okay. Jeg henter 12. Okay, en mere. Sådan, quest completed. Using gather some thorn roses, okay? Og så skal vi så herop. The final boss is not yet implemented. Instead, head to the giant castle in the final plateau and grab some colored blocks. There's a kobold in the spawn area that has placeholder, but you get nothing from killing it. Okay? Så, den her mod, Twilight Forest, den har altid været et work in progress. Den er aldrig blevet lavet færdig, men den kommer tættere og tættere på. Så måske om 10 år mere er den ved at være færdig, det ved jeg ikke. Men det her, det er So Castle Very Wow. So Castle Very Wow. Yes. Det er, vi er færdige med den her nu. Og så vil den så have, at vi skal vokse det her træ. Det er egentlig den real final boss. Og så alle de her andre ting. Men det er, hvad der er at gøre i Twilight Forest. Herinde skal der være en kobold måske. Det er ikke sikkert, han er derinde. Jeg ved ikke, om I kan komme ind. Det tror jeg ikke, vi kan. Nej. Det er et force field. Der står derinde. Final Castle Work in Progress. Det står WIP for. Så. Men her kan vi så, vi kan tage de her blokke her. Jeg tror, det er det, vi gerne vil have. Ja. Castle door block, så der kan vi hugge de her blokke. Og det er sådan nogle, ligesom de andre, du højreklikker, så forsvinder de. Så, det er sådan set, hvad der er i Twilight Forest. Vi har klaret alle bosserne. Der er én ting tilbage. Det er en optional boss, og det er ham hernede, Quest Ram. Ham skal man finde, og så skal man give ham 16 uld i alle farver. Og
det er så det. Så vokser han, og så løser den quest. Men der er ikke rigtig mere i det herinde. Vi har løst og set alt, hvad der er at se i Twilight Forest. Så nu vil jeg putte hjem. Nu er vi færdige med det her. Så er vi hjem igen. Jeg lovede lige, at vi skulle prøve at kigge på, om vi kunne plante den her ting her i oververden. Så det vil jeg lige prøve at gøre. Prøv at gøre det hernede. Så vi kan have den her landsby. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Jo. Der, og så... Åh, gud. Okay, hvad gør den nu? Du godste, det vidste jeg ikke, man kunne gøre i år. Okay, den stopper der. Okay, cool. Det havde ingen anelse, man kunne gøre i oververden, det her. Kan vi gøre det en gang mere? Yep. Der kommer den. Det er lige før, jeg har en vej op til min strømplatform heroppe nu. Jeg er næsten. Okay. Godt så. Men vi overlevede. Det var det for i dag. Tak fordi du så med. Ja, dig lige der i sofaen og på kontorstolen og i bussen. Vi ses lige om snart. Pas på dig selv. Hej hej.